er et projekt, hvor vi arbejder med iværksætteri, rådgivning og undervisning til en meget bestemt målgruppe af eksternsatte. Hvor meget af det der kan du udenad? Kan du det udenad? Ja, ikke. Nej, det kan jeg sgu ikke. Det kan jeg sgu ikke. You Can Do It arbejder på at gøre eksternsatte til de nye iværksættere. På en model, ikke? Så bliver det lige skrevet rent, så fylder det mindre også. Det jeg har lavet, det er våben, der er våbenhandel, og der er narkohandel, og der er bankrøverier, og indbrud, og rambuk, og vold og derudad. Det var der, jeg fandt ro og min succes i livet, eller hvad man kan kalde det. Ikke? Det var succes for mig dengang, for det var noget, jeg kunne finde ud af at gennemføre. Jeg starter bare. Ja. Mit navn det er Christo Argelinis. Jeg er 33 år og er i gang med at etablere en business inden for møbel- og interiørbranchen. Det var svært ord. Og så nu har jeg så valgt at gå igennem det her program her med You Can Do It og etablere en virksomhed og prøve at vente om og bruge det til noget fornuftigt. Prøve at bidrage til samfundet med et eller andet for en gang skyld. Ikke? Lad mig lige høre det første med virksomheden efter navnet. Og jeg er i gang med at etablere en business inden for møbel- og interiørbranchen. Ja. Mit projekt det er jo, at jeg laver møbler ud af erhvervsgenbrugsmaterialer. Men det skal være noget, du skal kunne udenad. Så man skal kunne huske det hele, og hvis der er noget, der ikke ligger godt i munden, så skal man skifte ordet ud eller chunke det ned. Ikke? Ja, mit håb det er, at jeg får skabt noget, som jeg faktisk kan være stolt af. I stedet for, at jeg skal gå og gemme væk. Og det her det er der ikke nogen, der må se, og det er der ikke nogen, der må vide. Men det her det er noget, jeg har lavet. Det er noget, Christo han har gjort.